There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. But those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from places where I was born. Up on the hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now, yeah. Jamen for 3 år siden, der flyttede jeg plejefamilie hos Søren B., hvor han gjorde det muligt, at jeg kunne køre, og han lærte mig at køre cross. Så jeg startede på sådan en lille Suzuki DRZ, hvor ja, jeg lærte at skifte gear og køre på en lille bane. Nu så 2 år siden fik jeg en 85'er. Og lå at træne på den, og så for 1,5 år siden, der begyndte vi så at køre løb, hvor jeg blev klubmester i den klub, vi kørte i der. Og så er jeg jo rigtig god til at hjælpe mig med at træne, og altså alt det, man skal. Og så fik jeg så en 125'er her til sæsonstart, og det er jeg rigtig glad for. Don't you worry, don't you worry, child. Don't you worry now. Yeah. Don't you worry.